Hej folkens. Vi laver lige lidt vlog-style i dag. Fordi jeg kan ikke bare stå ved mit bord og lave noget lige nu. Fordi jeg synes lige, vi skal kigge lidt på den her. Jeg snakkede lidt om i min, ikke min seneste, men min næst seneste video, hvad jeg godt kunne tænke mig, der skulle ske med den her hen over vinteren. Og jeg håber, I har lyst til at være med. Og jeg håber, jeg kan finde nogle samarbejder og noget hjælp og nogle forskellige ting til at lave det her. Den bil her, vi har jo aldrig rigtig fået set den, så hvis nu jeg lige flipper jer rundt, så kan vi lige kigge. Så hvis nu vi gør sådan her, jeg har tilladt mig lige at sætte noget lys op, fordi jeg har ikke det bedste lys herinde, men det har jeg, når jeg lige bruger mine standardlamper. Godt, lad os lige prøve at kigge lidt på den, fordi i og for sig er det jo en relativt pæn bil. Og jeg er også sindssygt glad for, at den misforstår mig ikke. Jeg kunne bare rigtig godt tænke mig, at der skete lidt hen over vinteren. Og det har faktisk ikke ret meget med udseende at gøre. Det er en lille smule, der har med udseende at gøre. Resten har ikke. Så lad os lige prøve at gå en lille runde rundt om bilen. Og lige se, hvad har vi med at gøre. Og så kan vi snakke om, hvad der skal ske. Fordi der er nogle små ting. Og igen, som jeg lige sagde før, det er ikke noget, vi som sådan kommer til at se, men det er noget, jeg ved er blevet lavet. Og det er noget, der bliver fedt at følge med i, og det er noget, vi kan få lov at bruge en masse af det her værktøj til. Og lad os lige prøve at se, vi kan lige tage den fra fronten også. Det er jo en flot bil. Altså det, i min optik er det jo en sindssygt flot bil. Men den bil her, den har nu rundet 2 sekunder. Så skal vi prøve at kigge. Den har nu rundet. Hvor står vi henne? Vi står derinde. Og jeg håber, I kan se det. Det er svært lige at få kameraet til at være med derinde. Jeg gad godt, at vi lige kunne se det. 106.495 km. Og det er jo ikke meget af en bil fra 88. Den er lige så gammel som mig. Den er 36 år gammel. 106.000, 156.000 kilometer. Det er ikke mange kilometer. Men den bil her, den har stået stille fra 2001, hvor den blev hentet til Danmark. Stod i en lade på Sjælland. Så købte jeg den i 2022. Fik den fragtet hjem, hvor den jo også stod stille. Jeg kørte den hjem fra Sjælland. Men der stod den jo også stille, indtil jeg ligesom kom i gang med at lave den. I 23, ja, det passer ikke. Jo, i 23, foråret 23, kommer den rigtigt ud at køre. Og nu kan jeg lige gøre sådan her, fordi jeg er overhovedet ikke sikker på, at I kan se det. Men nu prøver vi. Og så håber vi lige det her vlog-style her, det virker bare en lille bitte smule. Gør vi lige sådan her, og vi gør lige sådan her. Og jeg får den sat der, og det er ikke så nemt med en hånd. Godt. Sådan her ser vi ud i motorrum. Det vil sige, her er ikke noget spændende. Her er ikke noget vildt og voldsomt. Her er ikke noget som helst. Standard, original, 1.6. Født fra fabrikken med 72 heste. En RF-motor. Det eneste, der ikke er original lige nu, som sådan, det er Weber erstatningskarburator. Og det er ikke en tune-karburator. Det er egentlig bare en erstatningskarburator. For at komme væk fra det her elektroniske karburator. Jeg har en hel video, hvor jeg forklarer om det. Jeg har en hel video, hvor jeg monterer den. Men hvorfor snakkede jeg om, hvor længe den her bil den havde stået stille? Det gør jeg. Fordi det er svært at se lige nu, og jeg har lige startet den og kørt den ud. Men den smider olie. Den har noget utæthed på gearkassen, der gør, at den smider olie ud 2 steder. Den har en utæthed på bundkassen, eller bundkarret af gearkassen. Og vi har en lille utæthed i bunden af den her nye køler, jeg egentlig har monteret. Fordi jeg ikke fik sat den rigtige O-ring i. Så hvorfor ikke udnytte muligheden nu, hvor der er nogle utætheder og nogle tørre udpakninger til at hive motoren ud? Ja, I hørte rigtigt. Lad os få hævet motoren ud af den her. Og så gå den igennem.
det bliver ikke en total restaurering af hverken bil eller motor. Jeg vil gerne have motoren ud, jeg vil gerne have gearkassen af, jeg vil gerne have gearkassen gået igennem. Det bliver ikke mig selv, der går den igennem, medmindre det er noget, der viser sig at være overskueligt. Eller en ny gearkasse. Skift nogle pakninger på motoren, og lige få den shined op. Jeg vil gerne have motoren gjort ren, have den givet noget emaljemaling. Lige få tingene shined op og gjort pæne. Motorrummet, lige få det renset af og få fjernet alt det her fabriksvoks. Og så burde det være det. Når vi så er i gang med det, så kunne jeg godt tænke mig at få alt, hvad der hedder undervogn af bilen. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan se hernede. Jeg vender jer lige lidt herinde under. Vi har jo bærearm, vi har forbrug, vi har alt muligt. Jeg prøver lige at finde noget lys, så vender vi lige tilbage. Jeg er tilbage. Trofast lille lampe her, med det lille vinklede hoved her. Lad os lige prøve at se, hvor meget jeg kan få jer med ned og kigge under bunden af bilen. Det kan være, at billedet bliver vendt på hovedet. Så tager vi den derfra. Nu har jeg lige noget lys. Spooky, spooky. Halloween lige om lidt. Lad os lige prøve at se, hvor meget jeg kan komme ned og vise jer hernede. Ja. Bundkar er jo ikke det pæneste. Det er, hvad det er. Trækakser er ikke det pæneste. Forbrug er faktisk rigtig pænt på den. Bærearm er helt nye. Lad os lige prøve at gøre det samme på bagenden. Og se, om ikke vi lige kan se lidt mere. Så lige vende jer på hovedet. Se, derinde der har vi en bagbro. Jeg håber, I kan se det. Jeg prøver lige at pege. Lige derinde. Den har lidt overfladerust. Ikke noget vildt og voldsomt overhovedet. Men nok til, at når nu vi er i gang, hvorfor så ikke gøre det ordentligt? Så jeg kunne godt tænke mig at hive forbrug af. Jeg kunne godt tænke mig at hive bagbro af. Alle bremser, sporstænger, styrestænger, tandstang, bærearm, bærekugler, alt. Få forbrug, bagbrug, bærearm, blæst, få det pulverlakeret, få nye bøsninger i hele tjavsen, nye bremser, hele vejen rundt, de er ikke ret gamle, men bare nyt, så vi gør alt, hvad der hedder i undervognen, gør det lækkert. Det kunne jeg godt tænke mig. Og når vi skal have motoren ud, det er jo heldigvis relativt fornuftigt på en bil som den her, fordi jeg har ikke nogen lift. Det vil sige, alt foregår på gulvet. Hele fronten her, det kan pilles af på en Golf 2, så motoren kan komme den her vej ud mod os. Og det gør altså lige arbejdet lidt lettere, fordi jeg tænker, planen er, at jeg bare laver en palle med fire hjul på, ind under motoren, ud. Bilen kommer op og står på fire bukke af med forbrug. Det vil sige, at jeg skal have det helt varme tøj fundet frem, og så skal jeg ned på gulvet og ligge. Og jeg ved, det bliver koldt, det gulv herovre. Det bliver rigtig koldt. Jeg har ingen varmekilde herovre. Fordi jeg gider at give et lejet hus, gider jeg simpelthen ikke bruge 20, 25, 30.000 på at få sat noget varmekilde op herovre. Så det bliver kulde, og det er allerede begyndt. Jeg håber, I kan se det. Men når nu vi er i gang, de her fantastiske BBS-hjul, jeg elsker dem. Jeg er fuldstændig pjattet med dem, og jeg er fan af dem. Jeg elsker, hvordan de sidder på bilen. Men jeg vil have dem renoveret. Jeg vil have en anden farve. Jeg vil have lavet noget nyt med dem. Det bliver lavet på en video for sig selv. Lige nu går vi bare igennem, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave ved bilen. Jeg har aldrig bestemt, hvordan de fælge her de skal se ud. Jeg har købt dem sådan der. De er bygget for mange år siden efterhånden. Og de er bygget sindssygt godt. Der er nærmest ikke nogen fejl i lakken eller noget som helst på dem. Til trods for, at det er mange år siden, de er blevet bygget. Jeg kunne godt tænke mig at gøre forfældene en lille bitte smule smallere, så de kan komme lidt længere ind i bilen, så jeg kan sænke den lidt mere. Ja, det ved jeg godt, det er ikke alles smag, men det er min smag. Fordi så kan jeg få et lille bitte smule smallere dæk på det. Jeg vil gerne have en anden farve på centrene og tønderne. Fordi tønderne er også malet guld, og det synes jeg ikke, de skal. Jeg synes, de skal være en anden farve.
centerne en anden farve. Kapslerne, der vil jeg gerne have fundet nogen. Der findes en udgave, som er en tand smallere end det her, så de kommer lidt længere ind. Og det skal jeg nok fortælle jer mere om, hvorfor, når det er. Men selve fældene, de sidder pænt, og de stikker ikke ud over på nær kapslen. Og det gælder faktisk det samme bagpå. Selve fælden stikker ikke ud over, men det gør kapslen. Det, I kan se af fælden, der stikker ud herhen, det er mig, der holder kameraet langt væk. Hvis jeg kommer herind med kameraet, hvor det skal være, så er der ikke noget, der stikker ud over. Nå, men er det så det? Det er tæt på at være det. Den bil her, den har en ting, der generer mig rigtig meget. Og jeg vil gerne lige vise jer det. Da jeg købte den her bil igen, den havde kørt 103.000, da jeg købte den. Og vi kan lige prøve at gøre sådan her. Det er lige før, jeg næsten lige skal tage min lygte her igen, så I kan se. Den bil her er nærmest perfekt, når vi snakker interiør. Altså, der er ingen fejl og spot på sæder, dørsider, alt ser virkelig, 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 virkelig pænt ud. Instrumentbord. Der er ingen fejl. Vi har det lækre 3'ers træ BBS-rat. Men helt klassisk Golf 2 problem. Himlen. Nu lige prøve at se, om jeg kan få den her lampe her til at ligge herover og lyse lidt op for mig. Fordi så kan vi lige snakke om det. Himlen heroppe. Den hang helt nede, da jeg hentede bilen. Jeg kunne faktisk ikke kigge ud af bagruden, da jeg kørte hjem i den, fordi den hang bare nede. Så det, jeg gjorde, det var at tage himlen ud, og fuldstændig som der sker med alle andre Golf 2'er. Jeg kan lige sætte mig i bilen og snakke imens. Fuldstændig som der sker i klassisk Golf 2, når du piller en himmel ud, som det her, den knækker. Så den var knækket flere steder. Den er lappet med glasfiber, og alt skulle bare laves som en nødløsning, så himlen kunne sidde i det første, den første sæson her, jeg skulle køre med bilen. Så den blev lappet, den fik noget glasfiber på sig, og så limede jeg den fast med kontaktlim. Ikke med spraylim, men med kontaktlim på dåse. Og det er noget tykkere at arbejde med, og det giver lidt folder, og det giver lidt... Altså, som udgangspunkt, så ser himlen jo egentlig okay fint ud, lige bortset fra, at jeg lige fik noget lim på herovre, og alle sådan nogle ting her. Så himlen, den skal ud. Den skal enten erstattes af ny, eller så skal den her repareres rigtigt. Det kommer an på, hvor meget tid jeg får, og hvor meget økonomi, der ender med at blive i det. Fordi der er jo et økonomisk aspekt i det her. Det er ikke jordens dyreste ting, jeg skal i gang med. Men det er heller ikke gratis. Og derfor kunne jeg jo godt tænke mig at finde nogle samarbejdspartnere, der kunne være interesseret i at hjælpe med noget sandblæsning, eller noget pulverlakering, eller noget maling af fælde og alt sådan noget her. Der er mange ting i det. Jeg vil sindssygt gerne have en ny undervogn på bilen. Den bil her, den kører mega godt. Altså, misforstå mig ikke, den kører virkelig, virkelig, virkelig godt. Automatgearet, det glider, det hele, det kører virkelig lækkert i den bil her. Men den undervogn, jeg har på bilen, det er den absolut billigste gevindundervogn, jeg overhovedet kunne opstøve. Fordi der sad en okay god gevindundervogn på bilen, da jeg købte den, men der var ikke nogen papirer på den. Og de papirer, de skal altså bruges, når bilen skal tolsynes. Ellers er der ikke noget at komme efter. Så jeg måtte finde den billigste undervogn, jeg overhovedet kunne finde, der havde papirer på sig. Og det gjorde jeg, og fik den sat på, og fik papirerne med ned i synshallen, og fik den endda skrevet i papirerne, så den står som konstruktiv ændring på bilen. Men den kører som en sæk kartofler. Den er hård, og den er stiv, og den er alt det, som 20-årig mig synes var det fedeste i hele verden. Det er den lige nu. Jeg vil gerne have, at den skal være alt det, som 36-årig mig synes er det fedeste i verden. Det vil sige klassisk, pæn, lav Golf 2'er. Ikke så lav, den er ubrugelig, og derfor har jeg valgt 17 tommer på min bil. Det er der mange, der er modstander af. Noget ordentlig undervogn. Ikke noget udstødning, der larmer af hævlet til. Så jeg elsker den her Fox-udstødning, der sidder bilen rustfri, men ikke stor i diameter. Lidt mere lyd må der gerne komme, men ikke mere end det. Jeg vil gerne have lavet noget mere højtalerværk herinde. Stadig i original udseende. Og så vil jeg gerne have rigtig god undervogn på, og nogle gode bøsninger. Det er vel ikke for meget for langt, når man har den alder, som jeg har efterhånden, synes I det? Lad os da lige prøve at se, om ikke jeg kan komme ud af den bil her igen.
Men således ser hun ud. Og jeg håber virkelig, I er med mig, når vi skal kigge på den bil her. Prøv lige at lade mig høre, hvad I tænker om, at vi laver sådan en serie, der nok bliver en god del afsnit, men hvor vi kommer til at bruge en masse af det derovre, som folk jo har efterspurgt igen og igen og igen. Det er, hvornår ser vi det derovre i aktion? Jamen, jeg bruger det jo tit, jeg bruger det jo meget, men ikke noget, der giver mening at filme. Så bliver det kun lige nogle stories og nogle forskellige ting. Men restaurering af undervognen, mainly lidt motor eller gearkasse, nogle små ændringer i udseendet. Er I med eller ikke med? Og hvis I kender nogen, der er interesseret i at kunne være med til noget sponsorat eller noget samarbejdspartner, eller har lyst til at gøre et eller andet for at få et banner op og hænge over værkstedet eller et eller andet, så smid lige en besked, fordi det kunne altså være fedt at kunne lave noget sammen med nogen. Jeg elsker mit samarbejde med Milwaukee, og det skal ikke ændre sig. Nu vil jeg gerne have nogle samarbejder, der er med på bilen. Lad mig lige høre, hvad I tænker. Skriv, hvis der er noget. Jeg har sagt det før, hvis I ikke har lyst til jeres svar, det er kan ses af nogen, så I er altid velkommen til at skrive til mig på Instagram. Så kan vi tage den i privaten. Men det var det for den her gang. Jeg håber, I er med på det her. Ha' en fed dag derude.